Ja. Vi har så forberedt et par spørgsmål, så jeg håber, du kan svare på. Det er simpelthen, det kan lade sig gøre. Ja. Og det første spørgsmål, vi har, det er, hvad synes du om undervisningen, eller kvaliteten af undervisningen i folkeskolen? Det var da et meget generelt spørgsmål, fordi der er jo stor forskel på, hvordan kvaliteten er. Men generelt synes jeg da, at kvaliteten er god. Vi har mange dygtige lærere, og vi har en folkeskole, som vi godt kan være bekendt. Det er godt. Og det lægger så også lidt svar på det næste spørgsmål, som var, hvordan synes du, folkeskolen har klaret det indtil videre? Ja. Altså, det er jo igen det der, nu så jeg her i forleden, at man laver en sammenligning mellem kinesiske og danske skoler, elever, jeg tror det var 9. klasse, og det er jo hele tiden et spørgsmål om, er det du skal lære, at du kan stå op klokken lidt om natten og rense læresætninger op, eller er det det, at du kan lære det og så anvende det bagefter, får en forståelse for, hvor du kan søge oplysninger, hvordan du kan bruge medier og andre mennesker osv. Der er vi jo meget forskellige, og jeg tror da, at den der lærdom, man giver vores unge mennesker med, at det er til at anvende, at det ikke bare er til at kunne tabe det og for at kunne det udenad. Men der er en stor forskel nu. Jeg har også været i Kina nogle gange, altså de har en helt anden måde at være på. Så derfor, når man samtidig ser de der PISA-undersøgelser, så skal man altid sådan hele tiden vurdere, jamen, hvad er det egentlig, man undersøger? Undersøger man, om folk skriver rigtigt, helt uden stavefejl, så tror jeg da godt nok, at vi falder ud nogle gange uheldigt. Jeg kan da se nogle af de skrivelser, jeg får, både fra unge og fra voksne, at der er der også nogle af dem, vi har ansat her i huset. Der er nogle af dem, der ikke skriver for godt. Og sådan, hvor det skærer i mig, hvor jeg altid har lært, at man selvfølgelig skriver endelser, ikke? Der er utrolig mange, der skriver. Der glemmer ære til sidst på et udsagnsord. Det var også, der var en artikel her sidst med, at der var mange, der ikke havde lært at skrive og læse, efter de funderede for i skolen. Og det er jo ikke godt. Nej. På den anden side, så er jeg ikke sikker på, at man dermed skal stemple dem som værende ikke egnet til at klare sig og så videre. I hvert fald kan jeg se her i selv nogle af de folk, der arbejder med kommunikation i vores hus her, skriver ikke altid for godt dansk, efter min mening. Men det er jo så den lærte. Jeg er jo en gammel kone, og jeg har jo lært det på en anden måde dengang, så jeg kan ikke have, at der ikke er kommaer. Jeg skal tage mig i ikke og ret og sådan noget. Og så hele tiden vil jeg sige, skal man vurdere det efter, om der er kommaer eller endelser på udsagnsord, eller skal man vurdere det efter, forstår de det, de laver? Forstår de det, de læser? Der er stor forskel. Så jeg er ikke så nervøs for, at man ikke skal få det lært. Men det duer selvfølgelig ikke, at man ikke kan læse. Det er jo indgangen til, at du kan tage lærdom til dig, og det er jo så uanset, om det er engelsk, tysk, dansk eller matematik, du skal kunne læse. Vi har faktisk et spørgsmål om på den anden side med, om du så mente, om der har været snak om, der eventuelt skulle være 2 lærere på en mindre klasse. Tror du, det vil hjælpe? Altså hvis du har en stor klasse, og vi må jo gå helt op på 29, inden vi skal dele, ikke? Så kan det være en fordel, tror jeg, med, altså hvis du kommer over de 24 eller sådan noget. Der kan også være en klasse, hvor du har nogle elever, vi laver jo alt, hvad vi kan for at inkludere alle, der i det hele taget kan være med i de almindelige klasser. Og der tror jeg da nogle gange, at du er nødt til at have 2 lærere på, for at klare det. Og, men vi har også skoler her i vores kommune, hvor klasserne er så små som de der 16-17. Og så vil jeg nu nok vurdere, om det ikke er dårligt givet ud at have 2 lærere på det. Så skal der være noget særligt med nogle af eleverne. Ikke? Og det er der jo samtidig. Nogle gange der er det jo også problemklasse. Jeg kan huske, at 5. klasse, der var min klasse en problemklasse. Og de blev nødt til at sætte 2 lærere på, for at kunne holde styr på os. Det ændrede sig så heldigvis senere. Jamen det gør det jo for det meste, altså på en eller anden måde. Men jeg tror, de penge er givet godt ud til. Nu har vi jo så, hvis du laver den nye model i helhedsskolen, ikke? Så vil vi jo på en del områder have en pædagog med. Og det kan så måske også være
til hjælp i de klasser, hvor der er nogle urolige, nogen der ikke kan sidde stille, og nogen der ikke forstår. Tror du, at helhedsklasserne bliver godt for dansk undervisning? Altså, jeg tror på faktisk, at helhedsskolen kan blive en god ting. Jeg tror på, at det giver en mere rolig hverdag for vores børn. Jeg kan se mange fordele i det. Jeg kan også se, at der er nogle problemer i det, men jeg synes faktisk, der er mange fordele i det. Og det er noget, altså nu er vi jo i gang med at bygge det, vi kalder Maxiane-bygningen om til Kongerhøjskolen, til de små elever. Ja. Og der er jo den store hal der ved siden af, som vi også så vil bruge til SFO-ordningen, både 1, 2 og 3. Og det giver da en rolig dag. De skal da ikke rundt i trafikken, og de skal ikke... Og jeg er ikke så bange for, der er nogle forældre, der synes, at de skal skifte sted for at føle, at nu sker der noget nyt. Det er jeg ikke så bange for. Jeg tror godt, vi kan give dem et tilbud. Jeg tror også, at du vil få lektielæsning på en bedre måde, hvis og der kan en pædagog være lige så god til at hjælpe med at sidde her. Ja, det kan man også se, hvis man nu har svært ved at forstå den, så det er også lettere, fordi at der er lærere tæt på, så man kan spørge. Ja, hvor mange forældre kan huske, hvordan matematikken, hvordan du skulle løse en eller anden ligning eller noget. Jeg synes, på mange områder, det kan give en bedre dag. Ja. Der er mange tilbud derude for forskellige, altså for læsehjælp og efterskole, eller ikke efterskole, men det er folk, man kan gå til efterskole. Ja, det er det. Men den hele skole, vil det så ikke gøre, at alle de tilbud, der nu er, det bliver så lukket ned for, eller der bliver alt for meget til det, gør det ikke? Det tror jeg ikke. Men også fritidshjem og sådan noget. Jamen, vi har ingen fritidshjem længere, nu har vi jo kun SFO. Ja, okay. Ja. Men det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror faktisk, at vi vil se, at det vil blomstre nogle af de ting, som er i tilbud. Jeg tror, vi har jo noget af det, der kan bekymre en mest, det er jo egentlig de børn, der ikke er med i sport eller musik eller et helt. Altså, vi kaldte dem foreningsløse på et tidspunkt, det er rigtigt at sige. Men mange af dem, der ikke, som står på gadehjørnet i stedet for at komme i gang med noget, at dem tror jeg lettere, vi kan få ind i noget fællesskab. Ja. Når de går sammen med de andre derovre. Og det er jo heller ikke anderledes i dag, end hvis du går på et fritidshjem uden SFO, så skulle du nogle af dem også gå kl. 3 for at komme til fodbold, eller svømme, eller det nu går til. Men det bliver spændende at se, om den kan gennemføres. Det er jo ikke sikkert endnu. Ja. Man er jo ikke enig i folkestikningen. Nej, skal vi sådan lidt over til skolereformen. Ja. Fordi at den har jo været rigtig meget snak om, og så videre. Hvad synes du egentlig om den? Jamen, jeg er sådan generelt overordnet. Jeg har ikke sat mig ind i den 100%, men det, hvad jeg kender til den, det kan jeg godt lide. Og der er også nogle ting, jeg synes, der måske skal forbedres. Ikke? Men jeg tror faktisk på, at det kan blive en god model fremover. Ja, hvad gør selve af det, du har sat dig ind i den reform, hvad gør den så egentlig for folkeskolen? Jamen altså, for det første, så er jeg enig med den holdning i, at lærerne skal være på skolen. At de skal forberede sig på skolen, og at de skal være der de timer, som de har på skolen. De kan godt sidde og rette stile, og så samtidig være tilgængelige for de børn, der er der. Ja. Netop for hjælp og så videre. Så den del af reformen, hvor man gør op med den måde, man i dag kan forberede sig derhjemme, og hvor mange timer man har til undervisning og sådan noget, den er jeg det store hele med på. Ja, det er jo en stor tilgængelighed, Ja, det er det. Den er jeg sådan set, den er jeg for. Men tror du ikke, det kommer til at påvirke lærerne med, at de har svært ved at fokusere sig så selv, hvis der hele tiden er elever rendende rundt? Jo, det har de jo sikkert. Jeg beklager, at den har ikke fået lukket. Men det er jo en måde, vi andre også... Altså alle andre må jo også arbejde med, at der kan ske afbrydelse i dit arbejde. Ikke? Og du kan vel også bestille stilletid, ikke, hvis du nu... Altså hvis det er eksamensopgave, du skal sidde og så kan du ikke sidde hele tiden med et andet barn, der skal have hjælp hele tiden. Men så må man jo også kunne
aftale det indbydes mellem lærerne, hvordan man så gør det. Ja. Jeg tror faktisk. Ja, de har i mange år arbejdet på en anden måde, så derfor er der også mange lærere, der er meget imod det her. Ja. Men det er man jo næsten altid, når der kommer noget nyt. Man er altid bange for den nye. Ja, der er ingen, der kan lide noget nyt. Man vil hellere det, man kender, ikke? Det var også et spørgsmål om tid, før det blev taget fast i andre. Det er kun lærerne, der startede med, så det skal sådan en offentlig sektor. Den offentlige sektor, der er det jo, der er lærerne lidt forkælet, ikke? I forhold til andre. Altså, og det kan jeg også mærke efterhånden, som lockouten kører nu her, at der er andre faggrupper, der begynder at sige, ja, er det nu også rigtigt, at fordi man bliver 60 år som lærer, så skal man have 26 seniordage. Ja. Det er over en måned, man har fri ekstra. Ja. Når en social- og sundhedshjælper kun har 4. Så kan man gå ind og sige, hvad er hårdest, og arbejde med ældre mennesker på plejehjem, eller arbejde med børn i en skole. Altså. Det kommer lidt an på personen i sig selv. Men det gør det. Ja, men det er jo mange dage, de har fri. De er omkring. Og de har 26 seniordage. Det er en anden måde at arbejde på. Ja, det er det. Ja. Og det kan der blive, og jeg tror, at man skal bare sige, jamen hvis der er sådan noget, man gør forkert, hvis vi finder ud af, jamen det var ikke det rigtige, så have mod til at lave det om. Ja. Så jeg vil lige vil sige, give det en prøvetid på 2-3 år, og så se, hvordan er der så noget, vi skal ændre. Hvis du skulle forklare lockouten til nogen, der ikke har hørt noget om det, hvordan vil du så forklare det? Jamen, jeg vil nok forklare på den måde, at lærerne har igennem rigtig mange år været meget, meget dygtige til at forhandle nogle meget gode aftaler igennem. Og der er ligesom blevet lagt på hvert år, eller ikke hvert år, men når de forhandler det. I stedet for, at man har været inde og kigge på, er det nu rigtigt bare at lægge på, eller skal det ikke også lave sådan? Og i forbindelse med, at vi også på mange andre områder er nødt til at gå ind og effektivisere eller rationalisere. Det lyder grimt, men det er jo alligevel det, man gør. Ikke? Så er tiden kommet til lærerne også nu. Og da lærerne ikke... lærerne har meget svært ved at afgive nogle af de rettigheder, de har i dag. Så er et af de værktøjer, man har, hvis det er fra deres side, så er der strejke, hvis det er fra arbejdsgivers side, så er det lockout. Og det er den måde, man kører hinanden møde på. Ja. Det er en lang mødebakningsforløb. Det er lidt for langt måske. Ja, jeg synes, det er langt. En måned, har det ikke det? Det er i hvert fald en 4 uge, de er i gang. Ja. Så. Hvem tror du så, der kommer for skud næste gang? Eller for skud? Jamen det har jeg godt hørt, at man siger, jamen hvis lærerne de er de første, og så kommer de næste. Men så lukrative aftaler, som lærerne egentlig har, det er der altså ikke ret mange af de andre, der har. Så jeg er ikke så sikker på, at det betyder, at man vil gå ind og lave. Men kommer vi så ud i den større politik, ikke? Hvis den måde vi har jo et godt land, vi har en god reguleret arbejdstidsforhold og lønindtægt og så videre. Ja. Hvis det at lave om på det kan være med til at sikre, at vi ikke ryger ud i de samme problemer som Grækenland, Spanien, you name it, ikke? Ja. Så tror jeg da egentlig, at det måske er sundt nok, hvis vi stopper op i tide og siger, jamen kan vi ikke blive lidt mere effektive for den samme løn, eller og så få tingene til at køre, fordi man kan da godt være lidt, altså vi har jo også nogle krav fra EU, der siger, at vores udgifter ikke må komme over en vis procent, ikke? Ja. Og den er vi jo over lige nu. Ja. Den stigning, der er hvert år her nu. Så vi kan også pludselig blive sat i gabestokken og få krav om, at der skal ske noget. Er det ikke bedre at gøre det frivilligt selv først? Jo. Sådan har jeg det i hvert fald lidt. Og jeg må indrømme, at vi har så godt et land, og vi har så gode forhold, så vi kan godt give lidt for at undgå at komme i den krig, synes jeg. Så hvis det er det, der skal ske ved de næste grupper, at de også skal være med til at gøre, at vores udgifter på landsplan til alt muligt, hvad vi jo egentlig betaler,
så vil jeg godt bevare den danske model med, at man har sikkerhedsnet under, at det er skatten, der dækker af. Jeg har lige haft besøg fra Tyskland, ikke? Altså, nogle ældre mennesker dernede, som jo er totalt benovet over, at du kan komme på plejehjem her nu. De nye plejehjem, vi har bygget ude i Ries, ikke? Ja. Og have en toværelses bolig, og så køber man jo pakker alt efter, om man vil have mad og alt det der. Men vi har jo en afgørelse, der siger, når de har betalt deres husleje og deres forskellige pakker, så skal de have så og så meget til overs til dem selv i lompenge. Ja. Hvor du så tager Tyskland, der jo ikke betaler så meget skat. Men hvis du vil på et plejehjem dernede, så skal du enten kunne betale det selv. Og hvis du ikke kan betale, så skal dine børn. Og ellers skal dine børnebørn. Man går altså helt derud. Og hvis du så ikke har nogen, der kan betale, så kommer du til at bo på sådan en 2-sengsstue. Under vilkår, som vi ikke vil finde os i. Nej. Det kan jeg ikke roligt sige. Jamen er det så ikke... Vil vi så ikke hellere have det sikkerhedsnet, der siger, at sådan vil vi godt have vores samfund til at fungere. Og så må vi måske give lidt fra. Ja. Det kan være her, hvis du tager her i huset, ikke? Altså, alle har en frokostpause på 29 minutter, som er en del af vores løn. Det har man jo ikke ude i det private arbejdsmarked. Nej. Altså nu tror jeg ikke, der er nogen af jer, der skal være murer eller tømmer måske, men hvis du er tømmer og skal have din frokostpause, den betaler du selv. Den er jo udover. Du skal levere de 37 timer. Her ved os, der skal man levere 37 timer minus 5 gange 29 minutter. Kan man ikke lave det om os? Jo. Altså, hvis det er det, der skal til for, at vi ikke ryger ud i problemerne. Men så kan man jo også skrive ind og sige det med rygepauserne. De burde måske også. Det kan man. Jamen, der er nogle knapper, vi godt kan dreje på. Ja. Og det må man så sige. Det er måske det, der sker. Lige for at afslutte det med lærerne. Hvordan synes du, at fagforeningerne behandler lærerne med, at de skal ud og stå derude og demonstrere? Ja, nu ser jeg den hver morgen, ikke? Og jeg må indrømme, at de første par dage, jeg tænker, det er da meget frisk, de står der og synger. Jeg tror efterhånden, de føler sig lidt... Ja, de føler sig jo udsat, ja. Og de har jo ikke lyst til at stå derude. Nej, det har de ikke. Og det virker heller ikke. Nej. Det er ikke nogen rigtig grund til, at de skal stå derude. Det er jo lige meget om de siger ja eller nej, så er det jo højere magter, der... Ja. Så jeg synes, de bliver misbrugt lidt. Ja. Og må føle sig lidt fjollet. Jeg kan se, jeg så dem, der stod op ved de gamle simpelthen. Ja, det så. De står med sådan en banner. Ja, og så med et udstoppet for, de har givet sådan en grøn trøje på og sådan noget. Jeg ved ikke, om det skal illustrere ulve forklæder, eller jeg ved ikke. Jeg kan faktisk ikke rigtig forstå, hvorfor de har det med. Men det har de. Tænk på det her, det må da være lidt. Det må være svært at holde kampgejsten. Ja. Jeg var oppe og se en kamp på Sønderjyske Stadion, sidst, hvor de så havde givet fri til alle lærere i Haderslev. Okay. Og så var der nogle lærere, der havde haft et banner med, hvor der stod, at Bjarne Corydon, han ikke fra Esbjerg, og så var det så Sønderjyske og Esbjerg, der spillede det. Så. Ja. De er også prøvet på at se, om de kunne få ham smidt af hans opstilling over i Esbjerg. Socialdemokratiske læger. De vil ikke, at han skulle have en opstillingskreds i Esbjerg. Så synes jeg, man går for langt. Hvad mener du om, at lærerne de har snakket om at starte et nyt parti? Det er den ret, man har jo. Altså, det er svært, vil jeg sige, for dem. Altså, for det første skal du have 20.000 stemmer, eller underskrifter, du skal have. Det er i den retning. Det er ikke lige 20.000, men det er det omegn der. Ja. Det er ikke så nemt, men det er også svært, fordi du kan ikke lave et parti, der kun har en skolepolitik. Nej. Du skal have en socialpolitik, du skal have en teknisk miljø, alt muligt, ikke? Det er ikke så nemt. Men ja, hvis det er det, de mener, der kan tilfredsstille dem til at være aktive. Ja, jeg har sådan, at jeg ønsker jo bare, at folk er aktive politisk, ikke? Ja. Altså også når jeg ved ikke, om I har været hen og stemme før. Nej, vi er ikke. Det er nok første gang til november, så ikke? Jo. Ja. Har du været før? Nej, jeg vil godt lidt længere tid. Okay. Men altså, der er det jo sådan, jeg ønsker bare, altså om man bliver venstre eller socialdemokrat. Jo, selvfølgelig helst er det socialdemokrat, men jeg vil nok
men jeg vil allerhelst have, at man bare er engageret. Ja. Så hvis det gør, at der er nogen, der så siger, jamen nu går vi ind, altså Liberal Alliance kom jo til på et tidspunkt, og det betyder der noget nu, ikke? Så de har da kunne klare det. Så er folk engageret i deres samfund og gør noget. Ja. Det er det, der er vigtigst for mig. Det viser jo også, at fra lærerne, at de er ved at blive desperate for, at der skal ske noget. Ja. Men du så ikke, at skal regeringen eller KL ikke snart til at gribe ind? Eller hvordan? Men hvis regeringen griber ind, så er det jo problemet med, at så skal de også til at tage stilling til en masse andre sager. Ja. Jamen, jeg ved ikke, altså som kommune, hvis du tager kommunalbestyrelsen som sådan, vi har jo afgivet vores forhandlingsret til KL. Ja. Altså vi er nødt til at sige, at vi bakker KL op i deres. Så kan man som enkelt politiker skrive under protest, og man kan prøve på at bearbejde korridoren, eller hvad man nu støder på. Ikke? I det hele taget, når man spørger om det der med at lave et nyt parti, altså hvis man er politisk engageret, så synes jeg, at man skal benytte sin mulighed for at gå ind og kæmpe i partiet. Ja. Fordi jeg er da bestemt heller ikke altid enig med Socialdemokratiet i alt, hvad de gør. Nej. Men det der med at være svingdørspolitiker, at hvis du er utilfreds med noget, så melder jeg mig ud, og så går jeg over i Enhedslisten, eller så går jeg over i SF, eller og hvad du nu kan finde på. Ja. Det synes jeg ikke om. Der synes jeg, at hvis man er ærlig, mener, at du er socialdemokrat, så må man gå ind og prøve at gøre sine holdninger og muligheder gældende inde i sit eget parti. Ja. Jeg ved ikke, om det var... Min far fortalte mig, at du havde jo været enormt populær her ved den sidste valg, at du havde fået langt over 50 stemmer. På søndag, eller stemmer der ikke. Og så var der noget med, Helle Thorning havde været hernede og spørge dig, om hvordan jeg gjorde det, ja. Ja, hvordan du gjorde det. Hvad var det for noget? Jamen altså, hun tilbød jo at komme rundt i forbindelse med valgkamp. Og der havde vi hende med op igennem gågaden i partimodel. Hvor jeg så gik sammen med hende. Ja. Folk kom og spurgte os. Jeg synes det heller ikke alt, at Helle Thorning, hun laver det i år. Og jeg er jo ved at være så gammel, så jeg synes, at man er anderledes, når man er socialdemokrat. Men er man kun socialdemokrat, hvis man står med hovedet under armen, eller er fattig, eller nej. Hun må godt gå i Gucci, med Gucci-tasker og høje sko, så kan hun være en rigtig god socialdemokrat. Men det er der jo mange, der ser hende som en forkert socialdemokrat, fordi hun... Det er nogle normer forbundet. Det er sådan noget normer forbundet med, at du skal nærmest ligne sådan et eller andet. Altså. Sådan er det jo ikke. Nej. Skulle det i hvert fald ikke gerne. Men man skal også være socialdemokrat helt ærlig ind, sådan, så man har de holdninger i ryggraden. Det er noget af det, der samtidig er problemer ved de unge, der kommer ind, som kommer direkte enten fra universitetet, eller måske ikke engang har gjort deres universitetsuddannelse færdig. At de kan ikke stå op klokken lidt om natten og sige, hvad har jeg af holdning til plejehjemsniveauet, eller sådan noget. Man skal gøre sig nogle tanker, inden man bliver medlem af et parti, hvis man vil. Man kan godt blive medlem af et parti, men hvis man vil ind og have betydning, så skal man altså også, synes jeg, efter min mening, have de holdninger, der er rigtige. Ja. Og lige at komme tilbage til undervisning og penge. Så her sidste år, der skete jo en sammenlægning af Rugkobbel og Brundlundskolen. Ja. Hvilke konsekvenser mener du, det har haft for de to skoler? Altså, nu havde vi jo det særlige problem her i Aabenraa, at vi havde kun lige lavet ny Aabenraa Kommunes, og lagt de 5 kommuner sammen til ny Aabenraa, så fik vi problemet med Brundlundskolen, ikke? Jeg tror, det var 3 dage efter vi havde startet, så fik jeg at vide, at eleverne kunne ikke være der. Og der lå en beslutning fra Teknologisk Institut om, at der var svamp i bygningen. Og så måtte vi tage det ud. Ikke? Så måtte vi jo sige, at så skal børnene ud. Og der var vi jo så allerede, der var vi nødt til at placere nogen ude på Rugkobbel og nogen ude på Høje-Kolstrup. Og nogen, efter da vi så fik sat pavillonen op, kunne vi trække dem tilbage. Og der havde vi jo en diskussion om ny skolestruktur, som ligesom i andre kommuner kørte mere på, skal man nedlægge de små skoler ude i landdistrikterne, og så kun er store. Og jeg tror egentlig, at det var starten, at de 2 skolebestyrelser kom til at snakke om, jamen det kan også være, at vi skal bare lave en stor skole. Og det var jo et forslag fra skolebestyrelsen, der gør, at vi lægger dem sammen. Og det var der også i Røde Kro, at man lægger Fladhøj
og Rødekro Gamle Skole, og det samme nede i Borg. Man lægger de 3 store skoler sammen til en stor skole. Og det er jo utroligt flot, for det kom fra forældrekredsen, det kom fra skolebestyrelserne. Og det gør jo, at vi gør det noget anderledes end alle andre kommuner. Ja. Der var et kort for nogle tid siden i avisen, nu ved jeg ikke meget, I læser avis, men det var sjovt at se, at hvis man tog alle andre kommuner i Region Syddanmark, så var de kendetegnet ved, at de nedlagde rigtig mange små skoler. Vendvåben Rå. Vi lagde kun de store skoler sammen. Og så er der så Rudbøl, som vi nedlagde, for den var på 50 børn, og det er altså for det småt. Men så sagde vi til gengæld til dem, de ville jo gerne lave en friskole. Jamen det får I lov til. I får bygningen, vi spænder ikke ben for friskoler, absolut ikke. De fik bygningen på den måde, at vi har sat den til en pris. Og så har vi fået et pantebrev, det vil sige, den dag, de ikke vil drive det mere, så går den tilbage til kommunen. Så det er ikke nogen, der kan sælge den til den anden tid at få penge. Så jeg synes egentlig, at vi har lavet en politik, der følger det, hvad borgerne gerne vil have. Hvor mange børn var der for meget, hvis de 3 skoler skulle lægge sammen? Hvor tænker du på? Altså på Kongehøj, så du efter 3 dage efter du... Jamen, det var jo, vi skulle jo flytte 700 år. Det var altså noget af en opgave, sådan lige... Og så satte man så siger, men gamle Åben Rå har jeg vidst det i mange år, men de skulle ikke gjort noget ved det. Men hvad skulle jeg gøre? Jeg får sådan en meddelelse fra Teknologisk om, at børn må ikke være der. Og de blev da nok lidt overrasket, da jeg så sagde, så er de væk. Så skal vi væk. Find en anden plads. Og det er ikke sikkert, at... Ja, der er nogle ting, der er problemer med ude på gården. Men nu klarer vi det ved at lave Kongehøjskolen på den måde, at de store elever kommer over det gamle rokobbel, og de små elever kommer i den der maxielle bygning. Ja, det var under 5. eller 7. klasse eller sådan noget, der skulle over på den ene, og så resten. Så det bliver rigtig godt, fordi og rokobbelskolen havde også nogle ting, nu ved jeg, om der er nogen af jer, der er gået der. Nej, vi har begge to gået på Brundlund. I har gået på Brundlund? Ja. Fordi at Rokobbel havde jo også 2 gamle gymnastiksale, der trængte gevaldigt til at blive lavet bedre og sådan noget. Så vi får sådan set alle problemerne løst nu ved at lave det her. Men vi bruger også over de næste 4 år, bruger vi altså 450 millioner på skole. 122 millioner alene i Borg til at lave en helt ny skole. Hvor meget tjener Aabenraa Kommune egentlig på lockouten? Vi tjener 630.000. Dagligt? Eller? Ja. Og de penge bliver brugt? Ja, vi har ikke sådan taget helt klar stilling til, hvad de bruger. Vi er i hvert fald enige om, det kunne være i økonomivalget, det ikke været byrådet endnu, men i økonomivalget, at de penge, der skal bruges til at læse det op, man nu har mistet. Ja. Hvis der er nogle timer, for eksempel til 9. og 10. klasse, skal jo først en gang tages derfra. Hvad der så er til overs, det tager vi en diskussion, men det skal blive på børneområdet. Men det kan godt ske, at det ikke helt kommer til at gå. Det bliver jo, hvis lockouten kører helt til 1. juli for eksempel, hvordan vil vi så nå at læse alt det her? Det kan ikke lade sig gøre. Og så er det jo, at der er nogen, der kommer i kniv, og det er sådan. Vi havde der var en åben chat inde på Ekstrabladet på et tidspunkt med Christina Antorini. Og der sagde hun også, at det var ikke nødvendigvis, at, at sommerferien blev taget fra os, og at vi kunne måske komme i weekendskole og måske lidt længere efter det. Altså man kan jo godt undervist lørdag formiddag nogle timer om eftermiddagen. Ja, man har Spalle, han snakker om, at det var ved at være tid for, ellers man kunne måske lige nu begynde med ekstra lange dage og måske weekenderne, men jo længere tid der går, jo mere på det. Og hvis det går, altså der er nogen, der siger, at det går til 1. juni, så er det svært. Men altså 9. klasse, den eksamen behøves jo ikke at aflægges. Altså der kan du bruge standpunkt på karakteren. Ja, det er jo lidt ærgerligt, hvis der var nogen, der havde satset på eksamenerne. Jamen, jeg synes at det er ærgerligt. Altså nu, jeg synes, når man kan godt se et resultat af det, man har gået og lavet. Ikke? Ja, 9 år. Ja, det synes jeg også. Men vi må jo se på, hvordan vi kan organisere det, når vi ved, hvor galt det går. Det er værd med dem, der er i 10 og sådan noget, skal have eksamen. Vi har også social- og sundhedsskolen deroppe. Deres elever der, de kan jo heller ikke komme ud. De er også lagt af det, ikke? Jo, lave en dag også nogle gange, hvis de er medlemmer.
Ja, jeg mente nemlig, at der var et sosu-skilt nede ved den gamle simpelthen. Men altså, vi har jo Signe Becker, der er byrådsmedlem. Ja, hun er en af dem, der lokker derovre. Ja. Og det der, ja, det griber ind i rigtig mange hverdag. Ja. Og jeg har selv et børnbarn på 9 år, der går på Kongehøjskolen. Ja. De er ved at... Ja, det var sikkert sjovt den første eller anden uge, ikke? Jo, men det er ikke sjovt længere. Nej. Og så når det er færdigt, så skal de have ferie. Det er næsten lige, hvad de glæder sig til. Man skal have sommerferie, ikke? Altså. Ja. Og der er også mange forældre, der har rigtig store problemer med at få det her til at gå op. Det er præcis det. Vi havde matematik her tidligere, og der vores matematiklærer, hun havde sin søn med. Han sad på lærerværelset. Lige pludselig blev hun nødt til at gå, fordi han var begyndt at græde. Det var åbenbart noget med, der var en alarm, der var gået. Ja, det var en teorialarm, der var. Ja, hvordan skal han håndtere det? Ja, så havde han der ene alene tilbage i lærerværelset. Ja, det er sådan. Og vi har også haft samfundsfagslærer, der har været nødt til at tage, der har været nødt til at tage sin datter med på arbejde. Så var de jo nødt til at skifte mellem det der med. Der har vi været nødt til at sige, at man kan ikke tage dem med på rådhus. Nej. Fordi vi er en part af selve kampen. Og det ville være et forkert signal, hvis vi siger, det er ordentligt, vi sender med. Men vi har så sagt, altså, tag hjem med arbejdsdage og gør alt noget andet, hvad de kan. Men så også der var nogle af de store virksomheder, der har sagt, at man må godt begynde at bruge næste års ferie. Selvom det ikke har været 1. maj. Nu normalt kan du først begynde på næste års ferie efter 1. maj. Ja. Men ja, hvornår skal de så have ferie sammen med børnene? Der var nogen, så ikke også, at der var nogen, der tog til udlandet? Ja, der var nogen, der tog til udlandet efter den første uge. Forstå. Ja, så havde de taget fri alle sammen, så havde de taget til Skotland. Så der noget dag, så det var også... tage på deres årlige tur. Og det er også meget billigere lige nu. Ja, det er præcis, det er meget billigere. Det er slet ikke i højsæsonen. Det er nogle af de ting. Jeg kan kun holde ferie i juli, for det er den eneste måned, vi har nogenlunde mødefri. Det er altid skide dyrt. Det er træls. Så det glæder jeg mig til næste år, der kan jeg rejse på andre der går du af, gør du ikke det? Jeg går af her til januar. Hvem har du nogle tanker om, der kommer til at overtage? Det er svært at sige. Altså, vi har jo valgt Poul Kylling Petersen som vores bedste kandidat. Og Venstre har også valgt. Der er sådan set i princippet 5 kandidater, der appellerer til at blive borgmester. Det er svært at sige. Ja. Hvis du skulle sige sådan helt apolitisk, hvem tror du så, er det bedste egnet til? Bedste egnet? Altså, jeg tror, Poul vil være en god borgmester. Men jeg synes også, det er svært lige nu at op og bakke med de lave tal, vi har på landsplan, meningsmåling og så videre. Så vil jeg faktisk sige, at det er Vinnie Andresen fra Slesvigs Parti. Han er en all-round politiker. Han er nede på jorden. Han er til at snakke med og har et menneske. Ordentligt. Ja. Det er nok sådan et eller andet bedste udtryk, man kan sige. Jeg synes, han er ordentlig. Hvordan synes du forresten, at Helle Thorning har håndteret de her events? Jeg synes, det kunne have været bedre. Det kunne have været bedre. Jeg synes nok, at men det er så også Corydon, der får lov til sådan. Han er jo en barsk mand. Ja, det er det. Men han er meget troværdig. Og, han gør, hvad han føler for. Ja, det er han brænder for. Han er troværdig, og men det er heller ikke sjovt for den for tiden. Nej. Det er det sgu. Det er ikke. Jeg vil have noget af deres. Jeg er glad for, at du var sådan en lille kommunalpolitiker, som der ikke har så stor betydning. Det er nok det, hvad vi har. Ja. Hvad skal der så ske nu når du får den tid? Altså, i første omgang havde jeg egentlig tænkt, at jeg skulle bare sætte mig hen og kigge ud i luften. Jeg ikke lave en skid. Men jeg er begyndt at sige ja til. Jeg har lige sagt ja til at blive formand for Rødding Højskole, for eksempel. Okay. Der skal nok komme. Altså, jeg tror faktisk nærmere problemet er at begrænse det. Der er også et par virksomheder her i området, der har spurgt mig om til deres bestyrelse. Det er også svært, hvis du har været en arbejdsliste i mange år. Så jeg skal også passe på, at du ikke bare sådan noget. Men på den anden side, så var det jo min mening, at jeg skulle trappe ned, og det skal jeg også. Ja. Jeg har været med i 32 år, ikke? Ja, det, og borgmester 20, så der ligger stakkevis af skønlitteratur, jeg aldrig har fået tid til at læse, ikke? Sådan bøger, jeg har fået foræret, jeg ikke engang har fået sprængt op endnu, ikke? Så jeg har nok Men altså, jeg vil da gå ind i nogle. Altså som nu Rødding Højskole, det synes jeg kan være rigtig spændende. Altså Danmarks ældste er verdens ældste højskole. Ikke? Der sker rigtig mange spændende ting op på Rødding Højskole. Det synes jeg kan være sjovt.
Så det har jeg sagt ja til. Jeg er også blevet valgt. Hvad vil du som borgmester gerne huskes for? Måske også det, at det er et ordentligt menneske. Så vil jeg selvfølgelig gerne huskes for mange af de ting, som jeg synes, jeg har været med til at sætte mine fingre på. Ja. Og det er, altså jeg har jo altid haft den grundholdning, at erhvervspolitik er jo meget, meget vigtigt for en kommune. Ja. Ikke hele taget for os alle, fordi hvis du giver gode vilkår for erhvervslivet, så får du også nogle gode arbejdspladser. Ja. Og så får du også nogle gode arbejdstagere, der betaler skat. Og så kører hjulet, ikke? Altså. Ja, præcis. Og hvis man ikke giver erhvervslivet gode vilkår, jamen så kører det ikke. Og der synes jeg, især i den område mellem Rødekro og Åben Rå, altså vi har da fået en del erhverv op at stå derude i det industriområde derude. Og det vil jeg da gerne huskes for, at jeg har prøvet på at sige, men hvis du skal have tilvækst til, dengang var der Rødekro, jamen så skal man skal den vej rundt om. Ja. Man skal give vilkårene til arbejdslivet godt. Så sker tingene også. Hvis ikke snakker om mere end evigt. Jo, det har vi nok. Ja, det har vi håbet på, at der... Politik er meget spændende. Det er det. Vi har også alle sammen en retningslinje for gymnasiet med samfundsfag. Ja. Så det er med samfundsfagene på en niveau. Ja. Det er vi meget glade for os. Jamen det er spændende. Og så er der matematik og engelsk endnu også. Så det er jo også erhvervspolitik. Så jeg har fået et par tilbud om at blive med radikale Venstres Ungdom. Der er en af vores elevrådsformand, han er formand for deres ungdom der. Jo. Ja. Jo, og også SF. Altså, det er jo, der er masser af muligheder for ligesom, at det er, når vi i vores alder var lidt i tvivl om, hvad det er, vi ved, og hvad vi synes, og hvad mulige forskellige ting, men det er jo bare med at prøve sådan noget. Men det vil jeg sige til, at politik er spændende. Altså, det er, men jeg synes også, man skal sørge for at få sig en uddannelse også. Ja, og få lidt erfaring. Vi har faktisk lige det sidste spørgsmål, vi gerne skulle svare på. Ja. Altså, hvem var det, du stod af lærerne eller kunden? Det kan jeg egentlig ikke sige. Jeg har været ked af den hårde retorik, der i den måde, det er blevet kørt på. Ja. Men som jeg også sagde til jer før, jeg synes også, det er på tide, man gør op med lærernes overenskomst og modernisere den, så den ligner de andre overenskomster. Det synes jeg er tiden. Men jeg synes, at KL har kørt måske lige hård nok. En kamp der. Ja, det synes jeg ikke. Nielsen, formanden, har den måde, han har udtalt sig på, den har været hård. Altså, fordi der kommer jo en dag, forhåbentlig snart, hvor man skal arbejde sammen igen. Ja. Og jo mere skår du har gjort i samarbejde, jo længere tid tager det om at få den lænket. Ja. Og det vil gå ud over børnene. Det kan ikke gøre andet. Og derfor så synes jeg, at man skulle knap have været så bombastisk, den måde man... Altså, jeg har givet en udtalelse til vores lærerkreds hernede, hvor jeg har sagt, at jeg synes altid, vi har haft et formidabelt godt samarbejde med vores lærer, og at de gør et godt arbejde. Dermed vil jeg ikke sagt, at jeg ikke synes, at det skal moderniseres. Men jeg synes, man kunne have talt til hinanden på den måde. Men der er jo altid to parter i en stund. Ja. Og Anders Bondo har jo også... han har også været lidt hård. Han har også, så de har stået og råbt hver sit hjørne, ikke? Ringen. Kunne det godt have. Men ildsken bekæmpes. Ja. Det kunne godt have været kørt på en pænere måde. Ja. Jeg tror, det vil tage noget tid at få samarbejdet op og køre igen. Ja, der er også alle de sår, der er med, at de vil lade ud. Det tager sgu tid. Ja, men så tror jeg, vi siger... Det kan kun være børnene, der får. Ja, desværre. Så vi vil sige tusind tak for det.